til Østjysk TV. Vi er i dag i Kulturhuset i Randers, hvor Korby Randers sætter fokus på de forskellige kor i byen. Her i Kulturhuset skal vi blandt andet høre Randers seniororkester, eller senior. Vi skal høre Growing Gospels, Glen Club og Riverside Gospels. Udover det, så har man arrangementer mange steder i byen. Der er i alt 16 arrangementer i løbet af ugen her. Så velkommen til Østjysk TV. Det er Randers Musikskoles rytmiske ungdomskor, som helt tilfældigvis kun består af piger. Det er ikke fordi, at vi ikke vil have drenge med. Der er bare ikke rigtig nogen, der har meldt sig. Så klarer vi den også bare selv. Det er ikke noget problem. Så her ser I vores Glee Club Kor. Fordi vi er inspireret af serien, der hedder Glee. Det betyder ikke, at vi kun søger sange fra Skagen Musik. Men her kommer vores fem sange. Den første er et ret vildt, som hedder Noise. Thank you.
så skifter vi genre. Ej, altså, det er stadig pop, men nu kommer der lidt mere skræt på. Nu får I en dejlig sang, der hedder Chandelier, af en rigtig dejlig sang, der hedder Sia. Og vi lover, at vi søger rigtig højt. Så I må godt holde jer for ørerne, det er okay. Så rykker vi over til en anden dejlig sangerinde med de her dejlige sangerinder. Og det er Beyoncé's hit, der hedder Love on Top. Og vi har vores egen Beyoncé, og hun hedder Emma. Three, two.
sidste nummer fra os er Alicia Keys nummer, som hedder Empire State of Mind Part 2. Og nu skal vi se det hele. Ja, og her har vi igen nogle skønne solister. Det er Isabel, I får at høre først, så er det Emma, og så kommer Melissa. Og med det vil vi sige, fedt, at I er så meget med, fordi vi er en lille smule spændte over at synge for så mange mennesker.